Nu er vi så her i Slovakiet, oppe i et tårn. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Spisekiret. Det lyder så spiser. Ja, og så står vi oppe allerøverst på dette tårn. Og så kan man se ned der, hvor der er ting. Eksotiske planter. Og ting. Så ja, og byen, den kan jeg heller ikke huske, hvad hed. Nej, det er ikke rigtig noget. Nej, og der er det der. Og det her er en af Europas største ruiner. Men det er faktisk der er en del indenfor, man kan se nogle rum, der sådan er sådan lettere restaureret. Ikke meget, men lidt. Og det er i hvert fald et af de flotteste ruinslotte, vi har set. Jeg tror faktisk, det er flotteste. Det er helt vildt flot med den her ringmur, der er hernede. Det er sådan lidt farligt med August, som gerne vil kigge.